Så er det den 17. august 2011. Det er dagen før, der er en, der skal skære mit hoved op og pille en klam ud derindefra. Så det er fint nok. Det er dejligt. Yay. Tænkte jeg bare lige, jeg vil lige se lidt på mig selv. Sådan. Som har noget sammenligning med bagefter. Jeg kan aldrig vide, om man får så smukt et ansigt her igen. Så har jeg alligevel fået rimelig godt ordnet det her. Så er det jo. Men altså, jeg holder øje med tingene. Jeg skal ikke gøre nogen hemmelighed. Så det er jo sådan set bare det. Jeg vil til mig selv. Ikke noget der. Ikke noget at sælge. Ikke noget at købe. Nej. Så. Fino.